Vi skal prøve at se lidt på kraftdiagrammer og hvad vi egentlig kan bruge dem til. Og det er sådan, at kraftdiagrammer det benyttes, når vi skal få et overblik over et eller andet fysisk system. Og det her ting må vi have vist ved at tage et par eksempler. Så må vi se, hvordan det fungerer. Det klassiske eksempel det er, at man har et skråplan, hvor man så har taget en kasse og stillet op på planet. Det ser cirka sådan her ud. Så kraftdiagrammet, det skal så give et overblik over kræfter. Over kræfterne i systemet. Sådan der. Og de kræfter, der kan være på spil, det vil typisk være noget med tyngdekraft. Og der kan også være noget friktion. Og en normal kraft fra underlaget, sådan at ting ikke bare falder ned, men man står fast på underlaget. Og hvad kan vi så ellers finde på? Muligvis noget luftmodstand. Men det afhænger lidt af, hvad det er for et system, man ser på. Men hvis vi starter med de her kræfter, så kan vi prøve at se, om vi kan få sat noget på vores system. Hvis vi starter med at se på tyngdekraften, så vil den virke fra midten af kassen, eller fra kassens masse midtpunkt, og så tyngdekraften virker nedad. Så derfor tegner vi en pil, der peger nedad, og så kan vi så vælge at skrive på, at FT, det står for tyngdekraften. Så det var den punkt, det punkt herovre, vi havde sat ind. Så kan vi prøve at se, om vi kan smide nogle andre kræfter ind også. Der vil det være godt at tage fat i normalkraften. Og normalkraften skal egentlig bare sørge for, at ting ikke falder ned igennem det underlag, de står på. Og kraften den virker vinkelret på underlaget, det vil sige, det vil virke op i cirka den her retning. Og det var der omtrent. Så nu har vi styr på en tyngdekraft, og så har jeg styr på normalkraften. Sådan der. Og nu kan vi så have to tilfælde. Enten så vil kassen stå stille, og det er fordi, eller vi starter med at se på, at kassen står stille. På det her skråplan. Og så kan det enten være sådan, at der er så stor friktion mellem kassens bund og underlaget, at der simpelthen ikke sker mere, at den bliver stående stille. Og den kan jeg prøve at tegne ind her, friktionen. Den kalder man nogle gange FF for friktion. Det store F, det står altid for, at det er en kraft, vi ser på. Det man så får af overblik over en figur som det her, det er, at nu kan vi egentlig fjerne alle de dele, vi startede med, det vil sige kassen og bakken, eller skråplanet, og så kan vi nøjes med at se på kræfterne, der er tilbage. Og ud fra det kan vi så få se noget om, jamen, hvad sker der med systemet? Og det har jeg egentlig bare tænkt mig at tegne op her. Hvis vi tegner alle kræfterne op ud fra det samme punkt. Der er måske lige lidt langt nok. Sådan der. Og så kan vi prøve at tage de andre kræfter, jeg havde taget med. Sådan der, så mangler jeg kun grønne. Så har vi styr på, hvilke kræfter virker der i det her system. Og en anden ting, vi kan gøre, det er faktisk at prøve at få overblik over, at de her kræfter er i ligevægt med hinanden. Forstået på den måde, at hvis jeg nu lægger alle kræfterne sammen, bliver det så 0, eller bliver det noget, der er forskelligt fra 0. Vi kan starte med at se på den her, og så prøve at flytte lidt rundt på de enkelte kræfter. Den måde, vi kan vælge at gøre det på, det er at tage de enkelte kræfter og så flytte dem rundt, sådan at de ligger i forlængelse af hinanden.
Det svarer til, at vi lægger kræfterne sammen, som ved vektoraddition. Så hvis vi nu tager den grønne her, og så vil prøve at flytte den her op efter den blå, så skal den cirka komme til at ligge her. Og derefter kan vi så prøve at tage den røde, og så tager den ind, sådan at den røde starter hernede, og så går op i den her retning. Og hvis ellers jeg havde regnet rigtigt og tegnet det her godt nok, så vil de her tre kræfter egentlig forme en ring, eller noget cyklisk. Sådan at vi starter i et punkt, så bruger vi alle tre kræfter, og sender vi det samme punkt. Og hvis det er tilfældet, hvis vi ender i samme punkt, hvis det ender i samme punkt, så er den samlede kraft 0. Og det gør, at vi kan sige noget om, hvordan systemet vil ændre hastigheder, eller hvordan det vil blive accelereret. Fordi så kan vi bruge Newton 2, Newtons anden lov. Der siger, at kraften den er lige med massen gange med accelerationen. Og det vi får at vide ud fra den her op, det er, at kraften er 0. Det vil sige, at vi kan sige 0 lige med massen af boksen gange accelerationen. Massen ved vi ikke er 0, men så den eneste løsning, vi har til den her ligning, det er så må accelerationen have værdien 0. Og så ved vi, at systemet i hvert fald ikke er accelereret. Vi kan prøve at se på et lidt andet tilfælde, men hvor kassen her, eller hvor friktionen på kassen er meget mindre, og så vil vi se, at der faktisk ender med at være en nettokraft på systemet. Men jeg prøver lige at tegne den op forfra. Så vi har kassen. Så skal lige have tegnet ind ovenpå, sådan der. Og nu har vi så bare en, nu er det meningen, at jeg skulle tegne en lille friktionskraft. Sådan der. Det er svært altid at slippe af med friktionen fuldstændigt. Tyngdekraften er lige så stor som før. Og det skulle normalkraften også gerne være. Sådan der. Og så kan jeg så prøve at tegne kræfterne op. Hvor de sådan bliver sat ind efter hinanden. Jeg tror bare, jeg sætter den her ned. Sådan der. Så mangler jeg bare den blå. Og det man nu kan se, det er, at vi startede i et punkt herover, og sluttede vi i et andet punkt herover. Og den forskel her, det er den samlede kraft. Så den kan vi kalde F. Den samlede kraft eller den resulterende kraft. Sådan der. Og det er den, vi hele tiden bruger i Newtons anden lov. Vi kan selvfølgelig regne på det her med tal, men kraftdiagrammet, det er mere et spørgsmål om, at vi lige skal have et overblik over, hvilke kræfter, der egentlig virker på vores system. Så vi kan lige prøve at tage endnu et eksempel, og så tror jeg, vi stopper for det her med kraftdiagrammer i denne omgang. Den, jeg havde tænkt mig, vi skulle se på, det er en faldskærmsudspringer. Jeg kan ikke stave det. Til at starte med, så er han lige hoppet ud af flyet, som er her, så han hænger cirka her omtrent. Så lige efter flyet er forladt.
der er hastigheden lille nedad. Vi siger bare, at vi er meget tæt på 0 meter per sekund. Det bliver den ikke ved med at være. Men hvis vi skal have et overblik over de kræfter, der virker på faldskærmsudspringeren, så har vi en tyngdekraft, Ft, der trækker nedad. Og så har vi en luftmodstand, der trækker opad, Fd. Sådan der. Og tyngdekraft. Sådan der. Og hvis vi lægger de to sammen, så kan vi se, at den samlede kraft, den peger nedad. Så den resulterende kraft, det er altså summen af Ft og Fd. Så den ser cirka sådan her ud. Og når Fs peger nedad, accelererer faldskærmsudspringeren også nedad. Så langt, så godt. Efter lidt tid, så er hastigheden blevet øget ganske betragteligt, og så begynder kraftbalancen at se lidt anderledes ud, eller kraftdiagrammet. Så kan vi se, at hårdt det blaffer på vores faldskærmsudspringer. Og så kan vi prøve at tage fat i kræfterne. Tyngdekraften, det er stadigvæk det samme. Faldskærmsudspringeren var det samme både før og efter. Men nu er der sket det, at luftmodstanden er blevet lige så stor som tyngdekraften. Sådan der. Så Fs, den er mere eller mindre 0. Og når den resulterende kraft er 0, så har vi, at det medfører så, at accelerationen er 0, og så har vi, at hastigheden er konstant. Godt. Så det er lidt af det, man kan bruge de her kraftdiagrammer til. Få et overblik over det system, man ser på. Og det er det, vi skal bruge, inden vi overhovedet kan regne videre på systemet.